Hej sammen og velkommen tilbage til Jørgens Spiller The Legend of Zelda Breath of the Wild. I dag der spørger Anton Dybro, om jeg ikke kan åbne flere Pokémon-kort op. Og det kan jeg godt, men de er lidt dyre. Og det tager noget tid nogle gange fra, at jeg får dem osv. Så det er derfor, jeg ikke gør det så tit igen. Men det vil jeg meget gerne. Så tit som muligt, selvfølgelig. Og så lad os hoppe tilbage til spillet. Husk, at I kan efterlade et like og hjælpe mig ved at dele den her serie. Og selvfølgelig skrive nogle spørgsmål. Vi er på vej op mod Goronerne. Og vi var meget heldige, fordi jeg var så meget sådan hjernedødt heldig faktisk, at få den her maske, som faktisk giver os beskyttelse mod alt det ildsnas, der er her omkring. Så helt tilfældigvis, så har vi faktisk beskyttelse mod ild. Fordi man skal, som I nok kan se, så er der lava, der er snisk og der er snask her rundt omkring. Og jeg så lige de her glødende sten her, som jeg tænkte, dem vil jeg da gerne have fat i. Så lad os lige nappe dem, før vi smutter videre. Det kunne være, at vi fik nogle diamanter. Wow, okay. Slap af, fyr. Og da jeg prøvede sådan at finde ud af, hvad den bedste måde var, hvorpå man kunne få penge i det her spil. Jeg søgte lidt på YouTube, for at det er derfor, vi har så mange penge. Så var en af dem, som sådan prøvede at få penge, det var ved, at han tog sådan nogle runs her på Death Mountain, hvor han bare fik fat i de her sten rundt omkring. Og så prøvede han ellers at sælge dem. Og det virkede som om, at den løsning, jeg fandt med det der bowlingsted, det var væsentligt bedre. Så nu skal vi lige se her. Det var måske ikke det smarteste, jeg gjorde. Det var lige præcis godt nok. Er vi allerede ved at være der? Nej, det er sådan nogle psykopat-dudes, der står der. Har vi lyst til at kæmpe mod dem, eller vil vi bare videre? Man kan sige, at de her ressourcer, vi måske meget gerne vil have fat i. Skulle vi lige gøre det alligevel? Har vi skjold? Vi har skjold. Lad os... vi har heller ikke noget... jeg skal lige have gear på, kan jeg da se. Vil vi gerne have den her brugt først. Den vil vi ikke have frem. For den går i stykker. Den vil vi gerne have på. Jeg tør ikke at have de der mærkelige pile. Se, vores pile bliver automatisk sådan en ildpile, fordi der er så varmt der. Ja, så mester. Så, læg dig. Vi skal jo bruge nogle af de her opdagede, nogle af de her guts og sådan noget til at opgradere vores våben. Eller vores armer, så ham her kan også bare... Kan lige få en på baduljen. Så, læg dig! Okay, ham der den store gut kommer til gengæld nu. Han har sådan en af de her hammer, vi kan bruge til at få fat i. Okay, hvad lavede jeg der? Okay, så, dude. Okay, der er to af dem. Hvad er den nemmeste måde, at... jeg ved ikke engang, kan jeg kaste bomber herude, uden de eksploderer? Okay, der er mange af de her dudes. Hvad sker der lige for det? Okay, det er måske det forkerte våben, jeg bruger. Vent lidt. Har vi et våben, der ikke sådan eksploderer, når vi prøver at bruge det? Hvad med det her? Okay, det er næsten ved at gå i stykker. Jeg tror faktisk også, jeg brugte det lidt til at... At hugge træer ned. Det brugte jeg det til. Det var sådan lidt dumt, måske. Nu hvor jeg lige tænker over det. Hvad med noget mere armor her? Okay, det var måske... Jeg bruger også alle mine bedste våben her. Men det er lige de her moblin-folk her, jeg har brug for at få gear fra. Faktisk. Så, nu vil jeg lige lade være. Det er lige præcis det, der jeg skulle have. Og brænder det i stykker, hvis man ikke når at samle det op? Er det så voldsomt her? Okay, ham fik vi dog ned. Hvad står de derovre og gør? Ja, går de ikke i stykker? Ej, hvor sindssygt. Så skal man jo står de og skyder på hinanden, dem her. Okay, det var den der lyd der. Jeg tror hele tiden, jeg dør, men det er faktisk ikke det, der sker. Jeg er bare lige ved at dø. Hvor meget har vi? Har vi noget, der giver bare fuld liv? Den her giver ret meget liv. Nej! Jeg vil faktisk ikke have, at han falder ned. Kunne du lade være med det der? Ej, de gør nas. Jeg kunne også bare lade være med at prøve at stå og slå på ham. Boom. Den er badly damaged. No. Okay, nogle voldsomme dudes. De ligger og brænder derovre. Det skal de ikke. Den der steel little bow er åbenbart virkelig god. Den skal vi da lige se på. Ej, min våben er smadret. Det her, det var den her, jeg skulle have fat i. Kamera, vi skal lige have et billede af den.
Sådan. Den er bedre end den, jeg har, simpelthen. Okay, lad os lige se på det her. Ej, jeg har alt for meget materiale. Det tager en krig at komme igennem de her menuer. Den får vi med. Den har vi brugt lidt. Fedt. Nå, den er simpelthen sindssygt god. Det er jeg fan af. Hov, vi kan tage en af dem her igen. Det kan godt være, at vi lige tager den med, bare fordi der er meget af det her snask, man kan samle op her i det her område. Hvad har vi overhovedet heroppe? Det kan være, at det er super fæsent, og det var ikke noget værd andet end de der gods, jeg fik fat i. Men dem fik vi til gengæld fat i mange af. Roasted birth thigh. Okay, grineren. Maden bliver også lige brændt her. Vi kan sikkert bare lægge alt maden på jorden, og så bliver det bare varmt og lækkert. Ja, alt bliver brændt her. Har vi overhovedet noget? Der er en key. Der er to kister heroppe, eller hvad? Tre kister. What? Okay, er der noget sejt i dem, eller? Tre kister, simpelthen. Okay. Hvad har vi i dem? En topaz, okay. Det kan være alle sammen med sådan nogle. Er Ruby's Night Shield? Den er faktisk bedre end den, vi har. Det her skjold, jeg har, det er faktisk ikke særlig godt. Cobalt Crusher. Okay, så kaster vi lige den her ud. Vi vil gerne have en Cobalt Crusher. Den er lige så god som den der i hvert fald. Plus den giver lidt mere skade. Det tror jeg, det er det, der er ideen med den der Cobalt Crusher. Så var det egentlig et skjold, vi skulle smide væk. Det er vist nemmest. Det er altså flot, det her skjold. Men det er kun 20. Sorry. Night Shield's better. Og vi har taget billedet. Vi har så meget taget billedet af den der. Okay, så er det vist også på tide, vi smutter videre her. Nej, jeg har jo de der. Der er også sådan en, der glinder guld her. Du skal ikke klatre på den, fyr. Det er topaz, der glinder guld her. Okay, totalt farligt sted her. Var det det værd? Jeg tror måske, det var det værd. Ja, jeg tror, det var det værd. Der er også ting her, selvfølgelig. Der var sikkert en væsentlig bedre måde at dræbe den der på, men det finder vi ikke ud af. Ikke denne gang. Jeg kunne også tage den der ekstra bue. Jeg føler ikke rigtig, at jeg gider dog. Kom, lad os komme videre mod byen. Og så lad os se, om vi kan finde nogle nice ting på vejen. Jeg tror, det er lige deroppe. Jeg tror, vi er ret tæt på. For så langt må det heller ikke tage, når man skal bruge, potions for at komme derop. Der er en af de der. Hapsen, snapsen. Den tager vi lige med. Farvel. hvad sker der? What? Ocarina of Time-agtigt. Så, lad være med det der. Skal vi løbe? Skal vi bare løbe? Det går nas. Stop med at rulle, fyr. Fuld fart på. Ja, det minder meget om Ocarina of Time. Der skal man også op ad Death Mountain, og der falder der sådan nogle... sådan nogle sten ned fra himlen efter vulkanudbrud og sådan noget. Og så skal man op og fixe. Shrine nearby. Det burde også gerne være. Nu tror jeg, vi ser den store der. Gør vi ikke det? Det hellige bæst. Jeg ved ikke, hvad den her hedder faktisk. Men og det er også den, jeg mindst kan huske af de her dungeons. Så det bliver grineren. Går rundt og får vulkanen til at eksplodere, eller hvad hedder det? Hvad hedder det overhovedet? Det hedder ikke eksplodere, men erupte. Hvad kalder man det? At få den til at gå i udbrud, selvfølgelig. Det er det, der hedder, Jørgen Bjørn. Okay. Vi er næsten ved byen her, hvilket er super tight. Og jeg kan... Det er ikke sådan noget, jeg siger for sjov. Det er den her dungeon, jeg mindst kan huske. Jeg kan huske, at den i ørkenområdet er sådan, okay, svær. Men jeg tror godt, jeg kan huske, hvad man skal derinde til gengæld. Nu må vi se. Og vi har stadig defense op. Herover der kan man købe gear, og det tror jeg faktisk, vi bliver nødt til. Hej. Der var en til dem der. Jeg kan huske, at jeg manglede penge i den her by, og der er faktisk ret mange penge gemt i de her... potter, der er i byen. Så man kan godt få pengene ved at gøre det.
gå rundt og smadre dem, men men det er lidt nederen at gå rundt og gøre. Men hvis man er panik og noget heroppe og ikke har nogen penge, så er det en god måde lige at skaffe noget cash til det gear, der er herinde. Hvor er den der shrine? Der er en ind. Den skal vi ikke lige lege med, egentlig. Nej. Undskyld. Haps. Det var ret heldigt, at jeg fik den. Hvad? Kan vi ikke... haps? Hej. Jeg vil hellere have den. Cobalt Crusher. Jeg ved ikke engang, hvor det er lige præcis, jeg skulle have fat i de der dudes. Der er ham, der er den gamle. Jeg tror måske, jeg skal snakke med ham. Hvad så, dude? Er det dig, jeg skal snakke med? Drat, den irriterende Rodania. Hvad er der galt? Når Rodania løber amok på den måde, så er Death Mountains udbrud virkelig, virkelig blevet slemme for os. Du kan se Rodania, han går rundt og smadrer rundt op på bjerget, ikke? De siger, at for 100 år siden, så plejede den faktisk at beskytte menneskerne. Men det var dengang, og det her, det er nu. Nu er alt, hvad den laver, det er at gå der og... Nu er det, den laver, det er, at den ødelægger vores operationer, når vi miner i bjerget. Og vi har så store problemer, på grund af, at den ikke vil lade os være. Jeg kan ikke fortælle dig, hvor mange gange vi prøvede at bruge en kanon for at smadre den. Men den kommer altid tilbage. Au, min ryg. Au. Er du okay? Det er bare min ryg. Og hvem er det egentlig, du er, by the way? Og jeg er en rejsende. Jeg ser, så du kom hele vejen herop for at respektere eller sige hej til mig. Jeg kan allerede lide dig, bror. Nå, mit navn er Bluto, og jeg er den store Gorons chef, som er frygtsom nok til at få enhvert grædende barn til at sige eller til at lade være med at sige noget, eller få et ikke eller et barn, som ikke græder, til at græde. Ja, det er lige meget værd. Ja, det er mig. Jeg hedder Bluto. Det var meningen, jeg ville få Rodania til at smutte væk, ligesom jeg altid gør. Men den her smerte i min ryg gør, at jeg ikke rigtig kan gøre noget. Og hvor er Yunobo nu, hvor jeg brug for ham? Og hvor er han henne? Hvem er Yunobo? Yunobo er en ung Goron, som hjælper mig med at få Rodania væk herfra. Han smutter afsted for at få fat i nogle smertestillende ting til min ryg i den forladte nordmine. Men er ikke kommet tilbage endnu. Sikke en slacker. Kan jeg vide, om han... Jeg tror han bare, han spilder hans tid, sikkert. Hey, hvis du ser Yunobo, vil du ikke fortælle ham, at jeg leder efter ham? Stakkels mand. Så vi skal fat i ham der, Yunobo. Og derudover, så vil jeg... Altså, vi skal lige finde det sted, hvor vi køber gear. For jeg tror altså, vi skal bruge to eller sådan noget, mindst to stykker flammebeskyttelsesgear, før vi kan komme derop. Jeg er ikke helt sikker. Hvorfor er der ikke noget snask i de her ting, jeg ødelægger? Det er lidt... det er lige derovre, man køber gear, kan jeg se. En handlende? Ja. Haps! Der var heller ikke noget. Hey, dude. Nå, hvad skal vi så have? Er det en chest guard, vi skal have? Hvor meget koster den? 600? Den koster... 2000. Hold da op. Hvor koster den? 700. Okay, så køber vi en chest, ikke? Er det ikke en chest, vi vil have? 600? Tak skal du have. Tak for det, du. Skal vi også købe dem her, når vi er i gang? Ja. Så har vi to gange ildgear, hvis det nu er, at vi skal bruge det for at komme videre. Bare lige for en sikkerheds skyld. Og du må gerne komme forbi. Se, 50 rupees der. Det er altså meget fint. Jeg burde faktisk smutte ind, fordi man kan få fuld liv ved at gå ind til sådan en ende. Men det gider jeg ikke lige nu. Jeg synes, vi er okay kørende. Vi smutter heroppe af. Jeg tror, det var her, den vil have os hen. Jeg tror også, det er heroppe, at det der shrine ligger, som vi meget gerne vil gennemføre. Har jeg ikke ret det? Er det heroppe? Er det en stol? Hvad er det? Nej, hvad? Hvorfor er der sådan en her? Og hvad er det for noget? Det kunne godt være et sted, hvor der var sådan en frø, nemlig. Hvad i alverden skal der heroppe? Okay, vi smutter herop. Der er shrine'et. Yay! Endelig, så kan vi nemlig teleportere her tilbage. Fordi vi vil også gerne tilbage til Akala. Fordi vi har jo fået en Goron til at flytte ind, så vi skal jo egentlig klare den quest, eller sætte den videre. Det kunne være nu super nice at gøre det. Bum, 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 bum. Igen, så glemmer jeg helt, at vi har jo rent faktisk vores lille ulveven. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge ham heroppe. Jeg skulle have brugt ham lige før, i hvert fald. Okay, hvad har vi her?
Swinging Flames. Svingende flammer hedder det her, den her tutorial ting. Ja, har vi egentlig ild herinde? Okay, skal vi bruge en ildpil for at få den her til at køre? Skal vi måske? Der er slet ikke... Det kan godt være, det er bare det, man skal. Det er godt, den ikke også var lavet af træ, den der. Og hvad har vi herinde? Der gider vi i hvert fald ikke. Okay, vi skal heller ikke bruge den gode... pil på det her. Eller gode pil, men og man kan bare brænde det ved at gå i nærheden. Kan man også bare pege ned? Det kan man godt. Ej, hvor fedt. Nå, så behøver man ikke engang bruge sin pil. Fedt lavet. Hvor er vi her? Det troede jeg faktisk, man skulle. Der er en stone smasher. Den er væsentligt bedre, end det vi har. Okay, vildt. Hvad har vi som... Har vi ikke brugt den anden sådan lidt for meget, egentlig? Det kunne være, vi... Altså, mobben var sjov nok at have, men så sjov er den heller ikke. Ikke så sjov, jeg gider beholde den nu. 42. Hold da op. Den er også kæmpestor. Hvor er den nice. Det minder mig sygt meget om et våben fra Dark Souls 3, faktisk. Som jeg bruger ret meget. Eller... Oh. Og Guardian Scout 2. Okay. Okay, det er egentlig et elendigt våben, det her. Til at slå folk ihjel med. Jeg har ikke så meget liv. Hvad vil vi gerne bruge mod ham? Vil vi gerne bruge... Ja, han kan få en af dem her, fordi den går i stykker. Oh, han one... Jeg one-shotted den med den. Okay. Vi vil gerne have det der våben, men jeg tænker lidt, at vi lige skal slå den anden ihjel. Guardian Sword. Okay, det kan jeg ikke så meget. Der er to henne. Den når at gå i stykker, den her. Det er jeg ret sikker på. Ah, det gjorde den også. Åh, han nåede ikke engang at bruge et våben, eller hvad? Nå, så smutter vi lige tilbage og tager det der våben der. Vi tager ikke mobben. Nej, ingen mobbe til mig. Hey. Hvad gider vi virkelig bruge det gode? Er det bedste skjold, vi har? Eller dårligste skjold, havde jeg nær sagt. Mener jeg mere. Det er egentlig løgn, det jeg siger. Det er godt, at vi skal bruge det her, fordi det andet kan vi bruge, når det tordner. Det kan vi ikke med det her. Okay, han har ikke noget liv. Var det meningen, at de skulle have angrebet samtidig? Det kunne godt være, det var det, der var planen. Så kunne det være, at de havde været lidt farlige. Det var de godt nok ikke nu. Hvad er der i dig? Mhm. En rupee. Oh, de var cash værd. Jeg tror, det var sådan noget 300 rupees eller sådan noget. Nice. Men vi skal sikkert også bruge dem til noget sygt gear. Så vi må nok lade være med at sælge alt for mange ting. Det var kun lige i starten, hvor jeg havde vildt mange problemer. Jeg skulle bruge noget gear. Og der skal vi nok have en nøgle egentlig. Skal vi ikke det? En knap her. Skal jeg have ild med hele vejen tilbage? Vanette, det behøver jeg ikke. Hvorfor? Hvad sker der så, hvis jeg har dig her? Oh, der er en kiste lige nede bagved. Griner. Nå. Åh, ja. Hov. Hvad så? Hvorfor? Nå, den kan jeg simpelthen ikke tage op. Det kan være, jeg skal bruge den til en og skubbe den lidt. Kan jeg ikke bare sætte ild til det her? Ved du hvad? Det er en af de der ting, vi ikke gider at bruge tid på. Men jeg tror, det er det, man kan gøre. Så. Ja. Sådan der. De her controls er altså lidt fedtlige nogle gange. Skal jeg have dig med et eller andet sted? Ah, du skal nok ned der, egentlig. Men du kan ikke komme ned endnu, fordi der er låst. Det må vi lige se på, hvordan vi fikser. Ispil. Åh, lækkert. Tak. Der er væsentligt meget, man kan gøre altså, i det her spil, hvis man lige tager de rigtige ting og sådan noget. Eller ekstremt meget at gøre, faktisk. Jeg fandt ud af, at jeg skal i hvert fald have 13 hjerter. Så de næste mange gange, så kommer vi altid til at gå efter hjerter i det her spil. Fordi vi skal klare ret mange shrines. Okay, så den her. Den skal vi pille ved. Hvad sker der så? Ah, så åbner den. Okay. Og hvad sker der så? Og så er der en kiste herinde. En hvad? Men så ligger den der metalting nede bagved. En en lille nøgle. Okay.
Her fik vi nøglen. Fint, fint, fint. Og så... Er det så... Har vi så gennemført det nu, eller... Jeg synes, jeg kunne huske, der var alt muligt gemt herinde. Det kan godt være, den bare gennemført. De plejer ikke at være så svære igen, de dungeons tæt på byer, nemlig. Det er simpelthen... Altså... Jeg synes ofte, det er sådan, jo længere væk man kommer, jo sværere bliver det. Kan jeg egentlig... Kan jeg bare gå tæt på den der, og så bare... Nej, det kan jeg ikke. Jo. Nå, men de vil gerne have, at vi får noget ild heroppe, eller får nogle ting op heroppe, som vi kan stå på. Den kan i hvert fald hoppe dernede. Haps! Det føles næsten snyd at have de der ildpile. Det er sjovt, det er virkelig, fordi jeg ikke brugte Amiibo i sidste gang, jeg spillede den. Man har så meget mere gear i den her. Så falder der to ned. Hvorfor falder der? Hvorfor? Åh, okay, vi kunne bare have gjort det. Flot, Jørgen. Jeg har helt glemt, vi fik fuld liv af at snakke med ham her, selvfølgelig. Okay, så behøver vi ikke tage ned til en ende, selvfølgelig. Aha. Sådan. Vi har kun to dog, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Jo, vi har to. Men der er ret mange forskellige dungeons her. Eller shrines. Der er en lidt længere fremme. Jeg tror faktisk, at hvis man fortsætter længere ud af sådan en minecart-spor, så kommer man ned til en. Det er forholdsvis svært at komme ned til den. Man skal lave nogle ting og sager for at komme ind. Men den er der, og jeg synes, jeg kan huske, den er ret svær. Jeg var halvvejs igennem det shrine, sidste gang jeg spillede, og så havde jeg ikke nok pile eller sådan noget plat, og så blev jeg nødt til at gå ud, og så købe dem, og, eller komme tilbage senere. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg var sådan lidt, så kommer jeg bare tilbage senere. Fedt, så er vi klar det. Hey, dude. Det er en af dem, der suger. Måske dem, man skal snakke med. Og så... Så får man ting at sige. Okay, hvad sker der, hvis jeg... Okay, den er bare gone. Okay, det er det her område, hvor ham der gutten ligger. Hvorfor rammer jeg ikke noget? Han er bare sådan en fræk. Okay, slap af med jer. Okay. De er sådan nogle douchebags, dem her, hva'? Bandan Northmine. Okay. Her, der skal vi gøre ting og sager. Hey! Drag. Hey, stop det der. Det er bossens kanon. Du må ikke røre den. Hvad hvis jeg rører den alligevel? Hvad hvis jeg rører den alligevel, mester? Hvad du vil? Ej, hvor fedt. Det er sådan, det fungerer. Climb. Der er et eller andet. Hvordan er det, man flytter den? Jeg tror vi skal have hjælp af ham der. Den ene gut til at flytte den. Hey, dig. Du må ikke bruge den. Du skal ikke proppe eksplosiver ind i. Kender du Yonobo? Hvorfor spørger du om ham? Hvad? Bossen spørger efter ham? Nå, så må jeg hellere fortælle dig, hvor Yonobo er. Er han derovre? Yonobo, han er taget helt over til det der sted for at finde nogle smertestillende. Men nu hvor du snakker om det, så har jeg faktisk egentlig ikke set ham komme tilbage endnu. Det her sted er meget farligt, så du burde nok hellere lade være med at tjekke til at finde ham. Noget andet, du vil vide? Nej. Held og lykke. Ved du hvad? Jamen, det var sådan, det var. Er der en måde, hvor vi skal da bare flyve derover? Det er sådan, det var. Her, der er der så for... Det var ikke engang løgn. Her, der er der så for brændende svarmt. Så her, så skal vi faktisk bruge gearet. Så var det godt, jeg købte det. Se, nu har vi to gear. Ja, det er det egentlig nok. Ja, nu brænder vi ikke. Det var sådan, det var. Det var simpelthen her, at det blev så svært at komme forbi. Det er vildt nok, de der kan overleve. De er jo nok bedre til det. Okay, kan I holde jer væk fra mig? Har vi egentlig en af dem her, der ikke... Vi har faktisk... Okay, vi har bare erstattet dem alle sammen med det her. Au! Okay, de gør nalle. Hold jer væk fra mig. Gå væk. Gå væk med jeres ildpile og smadrede ting. Okay, hvordan i alverden? Jeg skal virkelig have købt noget mere mad, hva'? Ej, så stop det da. Overlevede han bare, eller hvad? Jeg tror, de dræber mig, hvis jeg ikke lige spiser noget her. Jo, det var alt det mad, vi samlede op, grineren.
fuld fart på. Vi gider ikke lege med de der pilefolk her. Hvad sker der også for, at de kan skyde så langt? Okay, fuld fart på her. Der er en kanon herovre. Skal vi også bruge den, eller hvad? Okay, vi er næsten i mål her. Ah, næsten og næsten. Vi skal sætte derop. Vi kunne også bare bruge Rivali Scale. Faktisk. Oh, der er et shrine her også. What? Der er alt muligt snask herinde. Eller vi prøver lige ved Rivali Scale her. Smutter lige forbi dem, og så op til ham. Det kan også være, der er et shrine lige om bagved her. Oh, han er fanget, eller hvad? Han siger, hjælp mig. Nej, hvad? Oh, I know. Vi skal nok bruge en af kanonerne. Det har nok været lige meget, hvad for en. Men den er selvfølgelig tæt på. Den smutter vi lige over til. Okay, du skal ikke falde ned her i lavaen. Det kan jeg godt love dig for. Haps. Står den, og... Yep. Jo, man skal. Ej, jeg koger. I know. Sådan. Ja, yeah, okay. Jeg er en kæmpe noob. Jeg skulle have fat det her. Fedt. Der står han inde og gemmer sig. Så, vi kommer over nu, mester. Undskyld. Jeg skulle lige fat det her. Okay, skal vi lige bruge Revival Scale, så vi kan få det igen? Jeg har kun et hop tilbage. Men vi skal godt bruge det nu. Oh, der er en sten heroppe. Vent lidt. Der skal vi op. Fedt. Hat. Hvad så, mester? Jeg tænkte nok, der var en her. Jeg synes, du har det måske lidt varmt. Du burde måske brænde her. Men okay. Au. Så kan du få den i hovedet så til gengæld. Så. Hvad er det, du gemmer dig for herinde? Fedt. Jeg var usk. Oh man. What am I gonna do? Monsters! They're here! They found me! Help! Huh? Okay, det virker som om han er rimelig bange for monstre. Stakkels mand, hvad siger du til os? Her. Nu hvor jeg kan se, kig godt på ham, og så er det en Hylian, kan jeg se. Var du der, ham, der brag igennem her og reddede mig? Tusind tak, bror, mand. Men hvad har du fået hele vejen herop? Jeg leder efter Yunobo. Nå, det er det? Okay, bossen fortalte mig, at du ville komme og finde mig. Gudske tak og lov. Nå, jeg er glad for, at du reddede mig, Goro. Mit navn er Yunobo, og alle kalder mig Yunobo. Det giver god mening, ikke? Brav. Jeg kom her for at lede efter nogle smertestillende til chefen, men der var en magmabombe, der kom, og så kom der et stenskred, og så blokerede det indgangen for resten. Hvordan fik du ødelagt indgangen der? Jeg brugte en kanon. Huh? Du brugte bossens kanon? Åh, den er så svær at bruge. Jeg troede kun bossen kunne bruge den. Og jeg har næsten glemt, og det er ikke tid at småsnakke. Jeg blev nødt til at aflevere de her smertestillende så snart som muligt. Undskyld, jeg blev nødt til at løbe. Men kommer du lige forbi bossen senere? Han er måske lidt grov, men han betaler altid for en tjeneste. Jeg er sikker på, at han vil give dig noget godt. Okay, vi snakkes. Okay, fyre. Vi ses. Fedt nok. Vi fik hjulpet ham. Vi har totalt flammegear på her. Det er ret nice. Hvad så, mester? Ja, vi er rimelig flammet. Det var meget godt, jeg købte det der gear der. Jeg synes godt, jeg kunne huske, at man skulle bruge sådan to stykker gear der herinde. Jeg tror altså også op på... oppe, hvad hedder det? Dungeon eller det her hellige base, der vi skal bruge det også. Hvad har vi? Purple. Man får lidt penge tilbage, fordi man har brugt alt det cash. Og masser af ispile. Det er spørgsmål, hvis man finder dem her. Kast lidt dig væk. Det kan være, vi skulle... har vi billeder af dem? Nej, det har jeg faktisk ikke. Cobalt Crusher. Tak. Nu ved jeg også, at hvis jeg nogensinde skal bruge en af dem her, skal jeg bare tage op til coronerne. De har dem overalt.
ved I hvad? Jeg tror, jeg slutter afsnittet her, og så smutter jeg lige, tror jeg, tilbage til Akala og viser jer det. Og så smutter vi op til goronerne en gang til bagefter, eller goronsene. Vi ses. Det her, det er Breath of the Wild. Og vi ses i næste afsnit. Hej hej.